Halløjsa, så skal vi finde vinderne i vores giveaway, hvor der er 3 heldige, der kan vinde hele serien fra Webberdude som shots. 250 ml shots, hvor der bare skal tilføjes 200 ml base. Og så skal de modne selvfølgelig, så er de klar til at dampe. Der er 400, der har deltaget. Det er rigtig flot. Og så rulle ned igen, man kan se her. En hel liste, jeg har lavet med alle deltagerne. Og den slutter på 400 der. Jeg gør et random år, der er klar med 1 som det laveste nummer, og 400 som det højeste. Og ja, da præmien er 1, så trækker jeg bare 3 navne. Der er ikke noget med første, anden, tredje. Ja, lad os finde nogle vinder. Den første vinder bliver 159. 159. Skal vi støtte noget af? Det er ikke så langt. 159. Kåre Klein. Stort tillykke, Kåre. Den næste det bliver 219. Michael Hølbing Jønsson. Stort tillykke, Michael. Og den sidste bliver 164. Det er Heidi Reinlander. Håber jeg udtaler det rigtigt. Tillykke, Heidi. I alle 3 bedes sende en PB til Uldum Damp med navn, adresse, telefonnummer, e-mail. Og så snart alle har sendt deres oplysninger, så bliver præmien sendt derfra. Ja, det var det for den gang. Fortsæt god weekend. Hej!